Men jeg har fået det ærefulde værv at byde velkommen i dag til vores forestilling. Vi har jo været i den unikke situation i børnehaveklassen i år, at 3 af vores elevers bedsteforældre har været lærere her på skolen. Og så har vi spurgt, om de kunne tænke sig at komme og lave noget sammen med os. Og det kunne de heldigvis godt. Så vi har i 2 uger nu arbejdet med fyrtøjet. Og vi vil gerne vise jer, hvad det er blevet til. Så velkommen til. Og i det andet værelse sidder der en hund med øjne så store som møllehjul. Og i det tredje værelse sidder der en hund med øjne så store som rundetårn.
Hunden med øjne så store som tekopper har masser af kobberpenge. Og der skal I bare tage alle dem, I vil have. Hunden med øjne så store som møllehjul har masser af sølvpenge, hvis I hellere vil have det. Og hvis I helst vil have guld, skal I gå ind til den sidste hund, som har øjne så store som rundetårn. Og hvad siger I til det, soldater? Kunne I tænke jer penge? Kunne I tænke jer penge? Kunne I tænke jer penge? Ja. Hvad skal I? Hvad skal I have for det? Gammel dyretøj. Så kom soldaterne op i træerne, lod sig dumpe ned i hullet og stod nu, som heksene sagde, ned i en stor gang, hvor mange 100 lamper brændte. Sagde hunden med øjne som tekopper. Der tog de alle de guldmønter, eller de kobbermønter, de kunne have. Da de havde fyldt lommerne og tornystret med kobbermønter, gik de ind i det næste kammer. Der sagde hunden med øjne så store som møllehjul. Og han havde sølvpenge, så dem ville de hellere have end guldpenge, eller end kobbermønterne. Så blev de kobbermønterne og fyldte sølvpenge i lommerne. Til sidst kom de i værelset, hvor hunden med øjne så store som rundetårn. Og der var masser af guldpenge. Dem ville de gerne have. Fordi sped sølvmønterne og fyldte nu guldmønter
i lommer, tornyster og støvlerne, ja. Og da det var gjort, råbte de til heksen. Hej så snure. Hej, du skal fyrtøj. Så huggede soldaterne hovedet af heksene. Der lå de. Men soldaterne bandt alle pengene ind i heksens forklæder, tog det som en byld på ryggen, puttede fyrtøjet i lommen og gik lige til byen. Det var en dejlig by, og det dejligste værtshus tog de ind. Forlangte de allerbedste værelser med mad, som de holdt af. For nu var de rige, da de havde så mange penge. Nu var soldaterne blevet fornemme herrer, og de fortalte dem om alt den stat, som var i deres by, om deres konge og hvilken lyd man sætter. Nu lever de så lystigt, tog på komedie, kørte i kongens have og gav de fattige så mange penge, og det var smukt gjort. De vidste nok fra gamle dage, hvor slemt det var ikke at eje en skilling. De var nu rige og havde pæne klæder, og fik også mange venner, der alle sagde, de var rare og rigtig kavalerer, og det kunne soldaterne godt lide. Men da de hver dag gav penge ud, og ikke fik nogen ind igen, så havde de til sidst ikke mere end 2 skillinger tilbage. Og de måtte flytte bort fra de smukke værelser, hvor de havde boet, og op på et lille bitte kammer, helt ind under taget. Det var en mørk aften, og de kunne ikke engang købe sig et lys. Men så huskede de på, at der lå en lille stump i det fyrtøj, de havde taget i det huletræ. De fik fyrtøjet og lysestumpen frem, men lige i det slog ild, og gnisterne fløj fra flintestenen, sprang døren op, og hunden, der havde øjne så store som tekopper, kom hen. Vi vil have nogle penge. Nu vidste
var for et dejligt fyrtøj. Slog de en gang, kom hunden, der sad på kisten med kobberpengene. Slog de 2 gange, kom den, som havde sølvpengene. Og slog de 3 gange, kom den, der havde guld. Nu flyttede soldaterne ned i de smukke værelser igen, kom i de gode klæder, og så kendte straks alle deres venner dem, og de holdt så meget af dem. Så tænkte de, det er da noget løjet noget, at man ikke kan få den prinsesse at se. Kan vi slet ikke få hende at se? Hvor er nu vores fyrtøj? Ild. Men da det blev morgen, og kongen og dronningen skænkede te, sagde prinsessen: Hvad sagde prinsessen? Hvad sagde prinsessen? Jeg drømte en mærkelig drøm. Jeg drømte om, at vi er nede på en hund, og kysset af en soldat. Nu skulle en af de gamle hofdamer våge ved prinsessernes senge næste nat for at se, om det var en virkelig drøm, eller hvad det kunne være. Næste nat. Slog de lige 2 gange, og der kom hun med øjne så store som bølgehjul. Og så kom hunden om natten, tog den og løb alt, hvad den kunne. Men den gamle hofdame tog vandstøvler på og løb lige så stærkt bagefter. Da hun nu så, at de blev borte inde i et stort hus, tænkte hun: nu ved jeg, hvor det er, og skrev med sønne kridt et stort kors på porten. Så gik hun hjem og lagde sig, og med hunden kom også igen med prinsessen. Men da han så, at der var slået et kors på porten, hvor soldaten boede, tog han også et skridt og satte kors på alle portene i hele byen. Om morgenen tidligt kom kongen og dronningen, den gamle hofdame og alle officererne for at se, hvor det var, prinsessen havde været. Der. Hvor de så, at der var kors på alle portene, så kunne de nok se, at det ikke hjalp noget, at de så det. Men dronningen var nu en meget klog kone, der kunne mere end at køre i karet. Hun tog sin store guldsaks, klippede et stort stykke silketøj i stykker og syede så en lille, nydelig pose. Den fyldte hun med små, fine boghvede gryn, bandt den på ryggen af prinsessen, og da det var gjort, klippede hun et lille hul på posen, så grynen kunne drysse hele vejen, hvor prinsessen kom. Så kunne de igen tænke sig at se prinsessen og slå 3 gange med fyrtøjet. Kom hunden så med øjnene rundt.
Ej, nu stopper den. Hunden mærker slet ikke, hvor det skrydende dryssede lige henne fra slottet og til soldaternes vindue, hvor han løb op ad muren med prinsessen. Om morgenen så der kongen og dronningen nok, hvor deres datter havde været henne, og så tog vi soldaterne og satte dem i kasjon. Ej, der var